Bye. Ja, skal jeg komme ind og køre med dig? Skal du så køre bilen? Ja. Skal jeg lukke døren? Okay. Så. Tutu. Så kan vi køre. Ja. Dut. Olivers nye autobil kører i timen 8 mil. Tøf. Ja, det er godt, der ikke er nogen nøgle i. Ellers ville du have kunne tænde bilen. Det er godt, du skal trykke på bremsen helt ned, når man tænder på den. Han elsker at være herinde. Så alle jeres dyrkøbte legesager, de ligger godt ubrugt inde i stuen. Ej, det bliver brugt lidt. Men det er i hvert fald her, han kan bruge størstedelen af sin tid. Også inde i køkkenet med pander og så videre. Og så i sandkassen. Ja, bip. Og med den rigtige telefon. Og han elsker telefonen. Og printeren. Han har det sådan nu, at han kan trykke på nogle forskellige knapper på printeren. Så printer den sådan en hjælpeseddel ud, hvordan man sætter papir i og sådan noget. Ja, det kan han få masser af tid til at gå med. Så det er ved at være varmt herinde, Oliver. Så skal vi åbne døren igen. Bye. Må jeg ikke gå? Jo, nu kan du køre selv lidt så. Hej. Bye. Kør forsigtigt, ikke? Husk at have sikkerhedssele på. Ja.